kommer afsted. Jeg tror, det er Kasper-blokken. Kasper-blokken er fra min magnesyre. Vi har haft noget ned på det. Ej, lad os se. Øj, der tænder der. Det er Kasper-blokken, magnesyre, vi er på noget 3. Højerkæsten. Højerkæsten, selvfølgelig, der er 237. Det er 9 liter på 4. plads. Det er altså hårdt, hvad vi har gang i her. Kasper-blokken har lavet en lille bitte hold, men den er ikke bestemt.